I det moderne samfund bevæger vi os mindre og mindre. Vi udvikler hele tiden ting og sager, som kan gøre os mindre og mindre belastede. Behovet for træning af sener og muskler er derfor voldsomt stigende, og vi har lavet den her video for at vise dig, hvordan du på en let måde kan træne dine muskler og sener korrekt. Det er en måde, så du kan øge din fysiske og psykiske velvære, så du får det langt bedre. Vi ved, at træning er vigtig for en lang række tilstande. Forhøjet blodtryk, sukkersyge kan både forebygges og behandles med træning. Det er altså således, at hvis du går i gang med træning, så vil du få det bedre på alle disse parametre. Du vil få et bedre velvære. Har du for eksempel været syg i en periode, vil du få et muskeltab, som du skal bringe tilbage til din tidligere tilstand, så du igen bliver stærk og klar til at møde de dagligdags og professionelle udfordringer. Og uanset hvad du har fejlet, så er det hele kroppen, der skal genoptrænes. Og det kan gøres med simple redskaber som håndvægt, elastik og vægtmanchet. Og principperne for muskeltræning er jo, at en muskel skal trænes langsomt, mens den trækker sig sammen. Det hedder i fagsproget koncentrisk træning. Og langsomt, mens den trækker sig ud igen. Det hedder i fagsproget ekscentrisk træning. Og det skal man så gøre nogle gange langsomt den ene vej og langsomt den anden vej. Så bliver musklen trænet optimalt. Og det er jo ikke bare forsiden, der skal trænes. Det er også ydersiden. Og det er også bagsiden. Det er jo triceps. Vi har valgt en træningsform, som gør dine muskler stærke. Du bliver stærk af at lave mange repetitioner. Vi har valgt i det her system, at du skal lave 15 repetitioner med en belastning, der svarer til 80% af din maksimale styrke. Det gør du simpelthen ved at kontrollere, at du kan lave den aktuelle øvelse 15 gange. Du må godt lige kunne mærke en ømhed i din muskulatur, mens du laver øvelserne stille og roligt fra udgang A til position B, og så langsomt tilbage igen, så du bliver stærk i musklerne. Vi viser øvelserne dels i en video, der viser hele øvelsen, så du kan se den fra den ene ende til den anden. Resten af øvelserne ligger i en elektronisk bog, som demonstrerer dels billede A og dels billede B, så man kan lave øvelserne sådan som de ses fra udgangspositionen i A og til B og langsomt tilbage igen. Og vi skal igennem hele kroppen, og det skal gøres systematisk, så man husker at få alle musklerne med. Vi har valgt at starte med træning af arme, derefter skuldre, og så kommer nakken og maven og ryg, hofter og ben.